Nej, hvor er det smart med reklamer på nettet. Det sparer man så meget med. Jeg kan sgu bedre lide det i fysisk form. Det giver ligesom lidt mere kontrol, synes jeg, med man kan stå og bladre i det, og ja, det fylder godt nok, men det er sgu rart at have end bare sidde og kigge på en skærm. Den nyeste tilbud, og samtidig så hjælper man de små aber med at få et bedre hjem. Stay back, I got a chainsaw! Uh-oh. Ja, det kan jeg godt se. Det er nok smartere, det der. Ja, det er det nok i sidste ende. Det er smart altså, at man kan se det på nettet, og så sparer man print og papir. Ja, så det er du ret i. Det er rigtigt nok. Men må jeg så med i den så? Det må du sige. Tak skal du have. Hvad laver du? Jeg er lige printet ud. Det er jo spild af papir. Du har ikke engang printet på begge sider. Det er jo selv for de små ave.